Hypnose er et værktøj, og jeg bruger det sammen med samtaleterapi, og det gør det til et virkelig anvendeligt, brugbart redskab. Man kan blive hypnotiseret i alle tilstande, også med åbne øjne. Og den måde, jeg har valgt at bruge hypnose på, og som jeg synes er den mest anvendelige i kliniske sammenhænge, er hypnose i en afslappet tilstand. Den her afslappede tilstand gør det muligt at arbejde med selv de helt dybe konklusioner, som forsvarssystemet på et eller andet tidspunkt har taget. Det kan være tidligt eller senere i livet. For eksempel at hunde, katte, mørke, højder, fly, edderkopper, fugle med mere er farlige. Det kan også være uhensigtsmæssige overbevisninger om, hvordan man skal forholde sig til et arbejdsliv. De her konklusioner og overbevisninger er tit ulogiske, og det kan være svært at forstå, hvorfor man ikke bare lige kan fortælle systemet sig selv, at man ikke skal være bange for den eller de ting, som logisk set ikke er farlige, eller reagere anderledes i relationer. Det jeg synes hypnose er fantastisk til, det er at komme udenom hjernens kritiske sans, som tit blokerer for muligheden for at nå problemerne af samtalens vej. I hypnose arbejdes der med følelserne. Det betyder, at man ikke skal ned i traumets eller fobiens historie, men det handler om at opløse de bindinger og overbevisninger, som gør, at forsvarssystemet holder fast i overbevisninger, så følelsen, bindingen, tilknytningen slippes. Det opleves tit som at få sin frihed tilbage, at slippe for noget, man har holdt fast på. Det er en naturlig proces, at vores forsvarssystem passer på os, men det er også en naturlig proces at slippe det uhensigtsmæssige igen. Mine fokuspunkter er stress, angst, fobier, traumer, men udover det arbejder jeg også med vægt, problematikker, rygestop, søvnbesvær med mere.